Hvis nettet stadig ikke virker, ring til Stofa 75 64 17 34. Du bliver bedt om at indtaste kundenummer afslut med firkant, ikke svampebog. Så ser vi, hvad vi kan gøre. 7 7 5 6 4 1 7 3 4. Godt. Nej, vi skal bare ringe dem op. Sådan. Så vil jeg se, om det så. For at give dig den bedst mulige service, vil vi nu bede dig om at indtaste dit Stofanet kundenummer eller dit sign-on-ID uden S001. Når du er færdig med at indtaste, skal du taste firkant. Hvis du ikke har dit kundenummer eller dit sign-on-ID, så vent venligst. Og vi taster det. Det får I dog ikke at vide. Sådan. Vi har i øjeblikket ekstraordinært travlt. Der kan derfor forekomme længere ventetid end normalt. Vi takker for deres forståelse. Jeg har ikke forstået det. Der er i øjeblikket ikke nogen ledige medarbejdere. Vent venligst. Ikke nogen ledige medarbejdere. Nej, det har vi hørt. Kan I se, hvor langtrukken det er at skrive til nogen og ringe til dem? Bare fordi ens internet ikke duer. Lort, det vil vi ikke høre på mere. Tak for nu.